Vi starter med Linette. Hvad er det, du har lavet? Okay. Hvad er det, du har lavet? Hvordan har du lavet det der? Jeg tegnede bare efter. Men jeg har bare tegnet efter med alt det her. Nå. Med alt det her. Så har du fundet dem, og så har du lagt... Og nu er det kigget bare galt. For eksempel det her blå svær. Var det svært til at få til at ligge stille? Ja, det var svært. Men ved du hvad, hvis jeg skulle have gættet, så var det faktisk den, jeg ville have gættet på, det var. Mariamen. Nu skal... Hvad, du starter med den lille. Hvad får du det der af? Den der Bakugan Hivert. Er det rigtigt? Det var... Det var den her. Jubi. Nej, det er ikke Bakugan, det er Beyblade. Nå, Beyblade. Okay. Hvor er Beyblade? Okay, gæt hvad? Det der er. Det tror jeg er sin. Ja, det var rigtigt. Yes. Okay, og hvad tror du? Det der er. Den der, den er svær, synes jeg. Pas. Nej, det var et tus. Det var bare tusen. Nå. Den kunne jeg altså ikke gætte. Det var svært. Ja. Så er det den her tal. Så er det den her svære. Hvor kan det være, at den er sværere? Fordi det er noget fisk på, det er ikke så bange på. Nå, okay. Nå. Okay, hvad tror du? Det der er. Det der. To sekunder, Marie. Ikke noget. Nå. Ikke noget. Så tror jeg, det er den der. Ikke. Marie, vi lader bare, at du ikke kører det. Okay. Vi lader bare, at du ikke tog det. Skal det? Ja. Men alligevel vil jeg gætte på den, tror jeg. Fordi den passer i formen. Det var rigtigt. Yes. Altså, okay. Og hvad tror du, det der er? Det tror jeg er noget langt og tyndt. Sådan noget, der lige stikker ud. Er det svært? Ja. Yeah. Det var svært. Den der, var den ikke svær at lave? Nej, jeg lavede det bare med den her. Hvordan gjorde du det? Den er svært at holde fast på sådan en lille bitte en, mens man tegner. Det var bare sådan her. Og hvordan gjorde du så med tusen? Tusen tegnede jeg bare rundt med. Og til sidst, da jeg flyttede, så tegnede jeg bare sådan. Nå, så der var der huller. Det lukkede du lige til sidst med tusen. Ved du hvad, Bjørn? Den her leg, det synes jeg er en smadret god idé. Det er rigtig godt fundet på. Og det er lige igen. Okay, hvad tror du, den der er?